Vi er ved at være klar til den næste, så Camilla, du er sød at komme ind. Ja, hej Camilla. Kom du bare ind og sæt dig hen. Ja, hej hej, så. Ja, sæt du dig bare ned. Ja, det er godt. Sensor og jeg, vi er rigtig spændte på at høre, hvad du har at sige. Du er en rigtig dygtig elev, så nu skal du bare tage det helt stille og roligt. Så skal det jo nok gå rigtig godt, alt sammen. Så, ja, Sensor, du er klar. Ja, så har jeg styr på papirerne her, ja. Og så sætter vi tiden i gang. Så er ordet dit, så starter du bare. Okay?